Kaptajn, tredje deling melder klar til eksilkonkurrencen. Godmorgen, Lykomi! Godmorgen, kaptajn! Lykomi, gør vagt. Lykomi til højre! Ret! Sag! Lige ud! Fægterskronen! Spil! Morgenmelodi! Lykke, kom ned. Rør! Første deling. Hvorfor kan I ikke stå stille, når der bliver spillet morgenmelodi? Var I byen i går stadigvæk stive i tjenesten? Okay, første deling. Du styrer mig selv. Træd af. Anden deling. Hvad er det for en brætledning? Der er en, der står på ret på. Den anden har hjelm, og den tredje har ikke noget på hovedet. Ham, der har prøvet at få på ret på, kan ikke noget selv skjorten ordentligt i bukserne. Jeg er træt af at se på dårlig påklædning. I får 30 minutter, så står jeg over foran mit kontor. I tjenesten får en ordentlig påklædning. Træd af. Så har vi tredje deling. I skal godt blive af det til. I skal godt blive af at se ordentligt ud. I vil gerne tjenesten. I også ugens deling igen. I er lige 400 del bedre. I er 400 del flottere. Og I er 400 del stærkere end alle andre. Jeg vil gerne være sammen i jeres deling. Træd deling! Træd! An! Deling. Klar. Appel. Appeller. Giv accent til. Fast. Sag. Lige. Snart vi går.